Beskriv dig. Ja, vi kører nu. Ja, vi vil gerne bevise, hvorfor funktionsforskriften for en lineær funktion hedder f af x, er lige ax plus b. Og vi har snittet, som alle tv-kokke. Så vi har tegnet vores rette linje her, som er vores graf. Og den går ned, så tegner vi en lodret streg, der går vinkelret ned på vores x-akse. Det viser vi lige med en firkant. Og den skærer så x-aksen ved x. Vi kalder det x. Og så det vi gerne vil finde ud af, det er hvor den skærer y-aksen, eller hvad y-værdien er for det der koordinat. Og det er fordi, at den y-værdi så er vores f af x. Og det vi starter med, det er, at vi tegner en streg mere, eller en linje mere, der går igennem punktet 0,0. Ja. Og så bagefter, så tegner vi en streg mere. Ja, og den er forresten parallel med den der linje. Og så tegner vi en streg mere her, der også er vinkelret med vores x-akse. Og så kalder vi den her side for A. Og så ved vi så, at den her skraverede trekant, den er ensvinklet med den her store trekant. Den tegner vi helt grønt. Den der trekant. Og det ved vi så, fordi at de begge to har en retvinkel vinkel. Og de begge to har vinkel herinde lige der. Og så må den der vinkel jo også falde sammen, fordi det siger vores 180 graders regel. Og så ved vi så, at den her grønne trekant må så være en forstørrelse af vores blå trekant. Og må den her side jo også være a ganget med en forstørrelsesfaktor. Og vi ved så, at vores forstørrelsesfaktor, det er x. Så den her side, her, det må så være a gange x. Fordi den der side skal ganges med forstørrelsesfaktor. Ja. Og så hvis vi nu kigger på det her stykke her, det tegner jeg lige rødt. Den her firkant, så kalder vi den her side her for B. Og da de her to sider begge går vinkelret ned på vores x-akse, og da de her to linjer her, de er parallelle, fordi det tegnede vi jo den her til at være, så må det der være et parallelogram, og så må den her side altså svare til den der side. Så det her, det må også være B. Og hvis vi nu går tilbage til helt i starten, så vil vi jo gerne finde, hvor det her punkt, vi vil gerne finde det der punkt y-koordinat. Og det y-koordinat må så være a gange x plus b. Så det skriver vi. Og det må jo så være y-værdien. Men y-værdien er jo også f af x. Så der har vi beviset. Yay! Ja, og så skal vi lige det her ud.